Vi har fået helt nyt merchandise, både tracksuits, muslimer, rygsækker og caps Udover alt det andet vi de har Jeg vil blive virkelig glad, hvis I smutter ned på linket i beskrivelsen Og køber det, inden det er for sent Hej sammen og velkommen til endnu en video kanal Og i dag, der er det simpelthen Endnu mere Prank Wars Og som I kan se her, så har jeg simpelthen fået Fuld diamond Og enchanted Og I tænker nok, what? Er der mending? Fordi prøv lige at kigge her Vi har fået, nu, kan jeg lige, jeg har lige gået, nu går jeg lige igennem hvad det er, vi har fået enchantments. Fordi vi har nemlig Aqua Affinity Respiration Protection 4 og Mending på vores hjelm. Og det vil sige, at vi kan være under vandet og se mega godt og holde vejret mega længe. Vi har Protection 4, som er virkelig godt, og så har vi Mending på. Jeg skal nok komme frem til, hvordan jeg har fået Mending. Og her, bare Protection 3 og Mending. unbreaking 3, Protection 3, og Mending. Og her, der har vi jo Depth Strider Protection 3 og Mending. Og jeg fortæller jer for eksempel, hvis vi kigger på en pickaxe her, så har den unbreaking 3, Force 3, efficiency 5 og Mending. Og hvorfor, hvorfor har jeg minding? de her, de her så ikke fået mending på endnu, fordi jeg har ikke uendelig i Jeg kan lige fortælle jer, hvordan jeg har fået det, og, men inden, inden jeg fortæller jer, hvordan jeg har fået mending, så tror jeg lige, det er pranket. Øhm, og som I nok kan se her, så har jeg, så har jeg lavet lidt pænere med nogle quartz ting, for jeg har været lidt i nether, øh, fordi jeg skulle have noget XP til at kunne tjene alt det her, det har taget mega lang tid. Så jeg har været i nether, og I ved, øh, måske ved I, at er øh, quartz i nether, det giver vildt godt XP. Så øh, alle de quartz har jeg så bare brugt til at dekorere min base lidt. Men øh, så har jeg åbenbart fået en lille besked, hvor der står: Håber ikke, det er alt for varmt fra festdagen". Og øh, grund til, det, at der er det her det er noget, jeg har sat, så jeg bare kunne komme ind i min base, for jeg skulle ind og hente nogle ting og sådan noget. Så ja, det er simpelthen noget, jeg lige har lavet for, at lavaen ikke bare flød ud over det hele, men vi er simpelthen blevet pranket af festdagen med, han har sat lava over det hele, og han har endda sat lava over min seng. Det er virkelig irriterende. Øhm, okay, du, vi tager lige noget sådan her, og så siger vi: øh, Blok. Jeg tror, han lavede huller der. Blok, yep. Jeg tror, det virker sådan her. Yep, det burde virke, håber jeg. Og sådan der. Åh, oh, var der noget? Sådan der, yep. Og så også den her opholdelse her. Er I klar? Fordi jeg skulle jo ned i nether og have en hel masse gode ting, ikke? Så går jeg herned. Så tænker jeg, Åh, hvor er min portal? Så kigger jeg, så er der partiklerne. Han har bare... Jeg ved ikke, hvad han har lavet. Altså, jeg, hvis jeg er helt sikker, så er jeg ikke sikker på, hvad han har lavet. Okay, oh, um kommer jo aldrig nogensinde til at... Kan jeg placere nogle... jeg, der, jeg, placerer bare blocks. Altså, jeg placerer bare blocks, og så håber jeg på, at det... Åh! Oh! Det ser ud som om, det virkede! Åh, oh, nej, ikke der. Bum. Virker det? Sådan der. Så. Nu tror jeg simpelthen, det virker. Der er min portal. nej. Det er lang tid, siden jeg har set dig. Og der, jeg har sådan en kofarm her, som jeg også har fået lavet. Øhm, ja, jeg tog bare to køer, og så har jeg så en weed farm, som jeg ved deroppe. Og så har jeg bare... Ja, det er weed, man bruger. Og så har jeg bare... To køer blev til tre, som blev til fire, som blev til 8, 12, og så blev der bare totalt mange køer Så nu har vi rigtig mange køer Så nu skal vi i hvert fald ikke bruge mere mad, det er sikkert Ja, men halløj tal. Det er lang tid siden Okay, vi gør lige sådan her igen Og fjerner det her, fordi så øh, så ser det pænt ud igen Det er lidt det der mening Sådan der, og øh, Sådan der, så har vi en portal Hej portal, og så har vi også den her quartz ting Fordi han, jeg ved ikke hvorfor, men min stærke ting Den er væk, og nu, ven i Lige om lidt, så forklarer jeg lige Hvordan jeg har fået, øh, men nu skal vi lige have det røde op her. Det tænker jeg lige vil være det bedste. Hvad har han ødelagt det hele? Han har ødelagt mit gulv. Ved du hvad? Skal vi prank ham tilbage i dag? Det er jeg lidt usikker på, om vi skal. Det kan vi se på lige om lidt. Men først, så skal jeg lige have det her gjort det her. Jeg skal lige have fikset gulvet. Jeg har jo en speciel, øh, jeg har sådan en specielt mønster her, ikke? Så det er sådan for eksempel, der skal være... Sådan en af de der med, nogle, med mønstre på, og sådan en uden mønstre på, på hver anden. Lidt ligesom en skakbræt. Um, så det, det, er i hvert fald mønster, det er ikke så svært at lave det her. Det er ikke fordi, jeg er så god til det. Så det var egentlig bare det, jeg kom op med. Sådan der. Så skulle det være fikset, tror jeg. Vi skal også have lavet taget. Vi skal også have lavet et tag af quartz, men det kan vi gøre senere. Men prøv lige at se her, hvor meget quartz jeg har. Det her det er alle de blok of quartz, jeg har fået. Det er altså mange. Og, øhm, og så har jeg også været ude og finde en hel masse øh, fortresses i nether og sådan noget. Så har jeg fået noget iron horse armor. Det er, det er godt. Det er i hvert fald rigtig godt, alt det vi har fået her. Um, og så har vi koblet chesten her Som vi lige kan lægge ned Og så, det var faktisk ret godt Jeg tror faktisk vi skal have lavet en skraldespand For det var faktisk, det var ikke dumt det der med at kunne øh, At kunne smide ting ud For det, det brugte jeg lidt lavaen til da den var der Og nu er der selvfølgelig ikke noget lava, lige når jeg skal bruge det Ellers så kunne vi have sådan en skraldespand-agtig noget herovre ikke? Som ligesom var Den man, man bruger til at smide alt ud Hver gang der er noget man ikke skal bruge, så man ikke bare smider det på jorden For så kan man samle det op igen og sådan noget ikke? Så hvis vi bare gør sådan der Så finder vi lige en, øh, et eller andet Laver noget. Jeg kan også sige tænker på en anden ting, for jeg der ikke ved hvad mending gør. Så gør oh hot stuff. Okay. Men for jeg der ikke ved hvad mending gør, så gør det at øhm, du kan reparere dit gear uden at øh, hvad hedder det uden at slå to ting sammen. Det du bare skal gøre det er at du skal bruge XP. Så i stedet for at du får når du, når du får noget XP for at mine et eller andet Eller for at dræbe et monster eller sådan noget Så er ja, hvad hedder det Så får du simpelthen XP'en Ikke hernede, men på dit gear Så dit gear det bliver repareret med øh, Med XP Så skal vi bare over med den der Bum Og så er det simpelthen bare her Man bare kan smide ting ud Hvis man ikke kan bruge det Det er faktisk ret smart Ja, um, yeah. så nu Skal vi jo lige i hvert fald have sat nogle øh, Stairs For det blev åbenbart også ødelagt så jeg At der lige for eksempel hernede Bum der blev lige ødelagt noget, men den måde, jeg simpelthen har fået alt det mening på, det er, jeg har Burrow her, og Burrow han er rigtig flink, fordi at, så er min enchantment her, ja, men i hvert fald Burrow han er rigtig flink, fordi ham her Burrow, det er en lang historie, men festdagen han var faktisk virkelig, han var over hos mig, for lige at se mit hus, og så fandt han åbenbart en zombie villager, altså en, en zombie, der havde dræbt en villager, og så er villageren blevet lavet om til en zombie-villager. Og det var faktisk ham, bøger. Han var simpelthen lavet om til en. Øhm, han har faktisk været en villager. Så blev han lavet om til en zombie, og nu har jeg kureret ham. Og den måde man kurerer ham på, det er, at man tager en weakness potion og et golden apple. Og så får man simpelthen sådan en advancement her, der hedder. Ja, øhm, det er jo selvfølgelig lige det, er, jeg lige. Husbandry, det er nok ikke her. Minecraft, ja, det er nok mere herovre, ikke? For eksempel her. Uh, Zombie-doktor. Weaken and then cure a zombie villager. Den achievement har jeg fået, fordi jeg simpelthen har lavet en zombie villager om til en villager. Og når det sker, så får man mega meget rabat. Fordi så er han virkelig glad for dig, for han tænker, tusind tak. Så I kan godt se herover, der står emeralds, de kostede normalt 18. Så den streget ud, og så står der en. Så nu koster det en emerald og en bog for at få mending. Det er virkelig sindssygt, og det er kun fordi, jeg har lavet ham om som en zombie villager Hvis, Det kunne godt være, at der var en normal villager, der også havde en mending bog Det ville så koste 18 emeralds og en bog øhm, Men nu koster det simpelthen bare en emerald og en bog Det er virkelig godt øhm, Men normalt, så ham her villageren, da det var, vi lavede ham om Så var vi ikke super heldige at få ham til at spawne med mending Han spawner sikkert med øh, papir for emerald og øh, emerald for bookshelf eller sådan noget Det tror jeg lidt, det var det, han spawner med Mega dårligt Men så i 1.14 her, der er kommet noget nyt med, at hvis det er, man lægger en lectern her, så tænker den villager, han tænker, åh, oh, så vil jeg være en, hvad hedder det, en, en, librarian, altså en eller anden, der sælger bøger. Fordi den her, den symboliserer lidt en bog. Så han lavede sig om til en, en, hvad hedder det, librarian, som selv solgte bøger. Men så lavede jeg ham om, og så solgte han stadig ikke. Så solgte han måske et eller andet øhm, Efficiency 2-bog eller et eller andet. Mega dårligt. Så sletter jeg bare den her. Så fjerner jeg den her lectern her. Så bliver han lavet om til den, den normale. Så sætter jeg den her igen. Og bum, så blev han lavet om til endnu en. Og så fik han nye trades. Og det gør jeg om og om igen, indtil at der kom en mending ind. Hvis jeg nu gerne ville have haft en farmer ind. Så kunne jeg have sådan en, øh, jeg lagt sådan en øh, compost ting. Kan jeg lige prøve at finde den her. Det er lidt svært at forklare, men så kan jeg have lagt. Øh, hvor er det? Den er nok hernede. Den er, den er bare ikke hernede. Uh, hvor har jeg lagt den? Den har jeg så ikke. Okay, men i hvert fald. Hvis jeg nu for eksempel gerne vil have ham til at blive et eller andet. En eller anden der solgte, øh, hvad hedder det, maps og sådan noget, så kunne jeg lægge sådan en her cartographer table, som jeg har fundet i en village, øhm, og så vil han blive lavet om til sådan en. Og så kan jeg for eksempel tage en anden en, så hvis han nu skulle være en, der solgte armor, så kunne jeg lægge sådan en her, og så ville han blive lavet om til det. Så det er meget forskelligt, øh, hvad man gerne vil have, og det er mega let at få en ny mand, øh, og for eksempel sin stonecutter her, så bliver han blive til noget andet. Så det er alle de nye ting, der er kommet. Det er virkelig fedt. Så jeg fik ham bare lavet om til en mending, og øh, så var han selvfølgelig virkelig billig, fordi vi havde lavet ham om. Så øh, en emerald for en og en bog for en mending. Det er virkelig godt. Så vi har virkelig billige bøger hos ham her, bør. Og han har et nametag. Vi fandt jo et nametag i sidste episode. Og øh, det er så det eneste nametag, eller det nametag har jeg så brugt på ham. Så det er simpelthen sådan der. Og øh, så kan I lige hurtigt se her. Fordi vi har stadig tre mendingbøger, som jeg lige har liggende her. Så har vi nogle af dem her, som er nogle af de der nye... Pillagers eller hvad det er, de kom bare løbende rundt omkring på et tidspunkt Så nakkede dem lige Så fik jeg et banner øh, Så har vi nogle sædler, som jeg også har fundet Nogle horse som jeg også har fundet øh, En hel masse emeralds, fordi at øh, Han sælger jo papir for øh, emerald Og øh, hvis I kigger her, ikke Eller, vi oh, kan nok fjerne den her Farvel med dig øh, Hvis I ser her, så har vi en farm Men så tænker jeg nok øh, Det er ikke rigtigt papir Du kan ikke få papir ud af det her Men så har jeg sådan en lille sneaky ting herovre Som jeg lige har arbejdet lidt på Og det er simpelthen her Bum, der er pumpkin og melon så går vi længere ned, og så er der sugarcane. Så jeg har lige sådan en lille farm her, som, som jeg lige har sat op. Og øh, den nederste sugarcane, den giver jo nemlig papir. Så hvis vi lige hurtigt kigger herover, så har jeg lige en hel masse ting sat op. Og øh, bum, der er lidt her, og lidt her, og også lidt her. Og øh, ham der, han sælger jo øh, emeralds, får vi for papir. Og hvis vi går over her øh, i et andet sted, lidt, lidt væk herfra, der er der faktisk en village. Og øh, der er nogle farmer derovre. Jeg ved ikke, om I faktisk lige kan se den herfra. Der er den der village herovre. Det er mega heldigt. Kan I se der? Der er en village derovre, og der er nogle farmer. Så derfor så, øh, så, kan jeg sælge weed og kartofler og alt muligt for emeralds. Og det har jeg gået og gjort lidt. Så nu har jeg simpelthen fået en hel masse emeralds, som vi kan bruge på mænding for eksempel. Så jeg er også begyndt at fiske lidt. jeg fik en god fishing rod her, og så fik jeg nogle gode ting. Og øh, faktisk så, vi fik nogle gode bøger. Eller de her bøger, det er sådan noget, hvis du skal have en... Øh, en, hvad hedder det der, crossbow, som vi faktisk har Prøv at se der, vi har tre crossbows her Og de crossbows, dem har vi fået, fordi der er kommet nogle af de der pillagers rundt omkring Og de droppede deres crossbow Så nu har vi simpelthen en crossbow Vi kan lige hurtigt øh, sætte dem sammen Bum, vi har en helt ny crossbow her Og det vil simpelthen sige, at vi kan tage øh, nu skal de se her Impaling øh, jeg er ikke sikker på impaling jeg tror, en pæling er til den der Trident, den der nye, men Quick Charge, det er godt til den her Crossbow. Fordi så kan man nemlig sige, øh, og det kan vi ikke, vi ikke nogen pile, men ellers så kan man faktisk, det er det nye, der er kommet, det er mega sejt, så kan man lige sådan, og så, så kan man skyde med en Crossbow. Jeg ved ikke, om den er bedre end en bu. jeg er lidt usikker, jeg fik også en Buu herfra, Ombring en 3, Power 3, men øh, vi kan jo måske sætte mending på den her, kan man egentlig sætte Infinity, jeg, jeg tror faktisk, jeg har fået en uh, Infinity-bog, her, der har jeg nogle gode loyalty, Uh, kan jeg kan ikke huske hvad det gør Piercing eller Jo det, det er nok til crossbow Silk touch har jeg fået flame og infinity Kan man putte flame og infinity på en crossbow Det er jo normalt til buer Nej Flame Nej okay det dur overhovedet ikke til en crossbow Så ved jeg faktisk ikke om jeg har lyst til at have en crossbow Fordi så, kan, så skal jeg jo bruge arrows hele tiden Det er lidt irriterende jo For så skal jeg jo, så skal jeg jo have mega mange pile på, på mig hele tiden Men hvis det nu er at jeg har sådan en bue Så kan jeg jo bare have øh, uh, mending. Jeg tror faktisk det svære at de har lavet noget med, at du ikke kan have mending og infinity på samme bue. Jeg tror infinity og mending kan ikke gå sammen. Det er noget, det har jeg hørt noget om. Det er lidt uheldigt. Men vil du være sådan er det. Det, er også, det ville også være en ret OP bue, hvis man kunne have begge to på. Men vi venter lidt med at en bue. Jeg har ikke rigtig skulle bruge den lige nu. Øh, uh, mending, den skal ikke være der. Jeg lægger mending her i, for det er en ret dyrbar en, Hvis de nu vil trolle mig, så har jeg nogle gode ting her. Men der har, jeg har også de der buried, buried Treasure Map Og dem tænker jeg at vi skal finde i dag Fordi hvis I ikke kender dem Så er der nogle nye ting der er kommet Det er simpelthen præcis Så kan I se mig Lille bitte mig Der er her Og så skal jeg simpelthen finde det her kryds Og så tager jeg en ny en Det er et nyt sted Og her det er et nyt sted Hvis vi nu bare starter med den her Så er jeg helt ned i venstre hjørne Og det vil sige Hvis I kender en kort Så er op det er jo nord Højre det er øst Venstre det vest og ned det syd. Så jeg ved, at hvis jeg er her, så skal jeg til nord øst for at ligesom ja det er jo op og til højre, ikke? Så hvis jeg nu kigger her, så er vi til øst. Så vi skal til nord. Det er nord og det øst. Det vil sige, at vi skal sådan lidt skråt den her vej. Og, øhm, og så kan vi simpelthen finde i hvad hedder det den her treasure, som I kan se det der krydser er der. Og der er nogle gode ting under vandet. Det plejer at være under vandet. At, øh, at der er sådan nogle gode ting Og dem tænker jeg at vi skal finde i dag Så jeg har med vilje fundet en hel masse af dem Og den måde man finder dem på Det er de der skibsfrag Der er under vandet Som er kommet i 1.14 Eller var det 13? Nej det var nok 14 Jeg er lidt, lidt usikker på hvornår ting kom i Minecraft Men øh, de der skibsfrag under vandet Som I, I har set rundt omkring Det er simpelthen nogen der kan tænke Åh oh, jeg bevæger mig Kan I se? Hvis jeg gør sådan her Så bevæger jeg mig Det vil sige Okay jeg bevæger mig Ja, vi kan, også, vi kan også, tage den her af, så kommer det blive lidt større map. Så kan vi se her, bum, sådan der, og så nu, nu er jeg lige overfor, nu er det bare den her vej. Og nu er jeg en lille prik, I kan se, jeg er en mega lille prik der. Jeg bliver større og større prik for hver, øh, for tættere på jeg kommer, jo tættere på jeg kommer. Så bliver jeg en større prik, så nu kan vi se her, det er i hvert fald den rigtige retning, det ved vi. Øhm, sådan der, og nu, det er faktisk over ved feststabens, nej, er det det? Jeg er lidt i tvivl om, hvor feststaben bor. Åh, oh, der er nogen, der har været her, eller hvad, der er obsidian. Jo, det er feststaben. Festdamen han bor der, det, det er jeg ret sikker på, han gør. Okay, ved du hvad, Jeg tænker, at vi faktisk lige laver en båd. Sådan, så vi lige kan svømme. Eller, what? Sejle lidt. Sådan der. Og vi laver lige fem både. Sådan. Det var den her, ikke? Jo, det var den her. Og oh, se nu, vi er I blevet en stor prik. Kan I se det? vi er blevet til en stor prik. Hvis vi gør sådan her. Festem, han sagde også til mig, at han har været meget ude og finde de her treasures der. Så jeg er lidt i tvivl om. Jeg tror faktisk, at han har taget... Den treasure, der er her Det er jeg ret sikker på, han har Så jeg tror desværre ikke, at, øhm, at vi kan finde den Åh, oh, der er en kiste Der, er det den? Det er ikke den, nej Fordi ellers ville vi være der nu Og det er vi ikke øh, Men vi kan da godt lige tage den Jeg tror ret meget, han har været ude at tage den Hvis han bor lige her Nej, måske ikke Hvis vi lige fjerner det der Okay Endnu et treasure map De er overalt Okay, så er der endnu et Vi skal videre Okay, men lad os egentlig bare kigge på det her map Uh, man kan se, man kan meget let se, når det er, at vi er ved at være der. Fordi så bliver det helt blåt her, fordi så opdager du støvet Det er lidt svært at forklare, men, uh, men I kan se det, når det er, at vi kommer tættere på. Okay, vi er, vi er langt fra nu, så vi skal bare svømme eller sejle. Det ser ud som om, vi skal ind på land nu. Lad os bare prøve at smutte ind på land. Det er i hvert fald, jeg ved i hvert fald, at det er i vand. Det er altid i vand, at de her er. Så det kan være, at vi skal sådan over land for at komme ind i vand. Og oh, se, se, nu bliver det helt blot. Det vil sige, nu er vi ved at være der. For nu kan vi, det er det, vi kan se. Det der, det er det, vi kan se. Så jeg kan se det over til. Og det er derfor, at, at, den er der. Um, okay, hvor er det så vi... Nu burde vi komme, meget snart burde vi komme over på mappet. Som en pil, der bevægede sig. Kom så, det er nok lige derovre. Come on. Så, så er det... Åh, oh, så er det et Come on. Det, oh, der er vi. Så nu har vi ned her i vandet. Og så er det lige her ha! Så er den taget Og oh, dammit Festdam har været her Festdam Så kaster vi det her kort væk Det gider vi ikke mere Jep Festdam har været lige her Men jeg tror ikke han har været ved alle sammen Så selvfølgelig Så tager vi bare et nyt Vi tager et nyt Det skal da ikke være sådan Jeg tænker vi, vi tager nok dem hvor vi er tæt på ikke? Så ligesom den her der, I kan se det er en større prik end den anden Hvis vi tager den her Der er vi en mega lille prik så vi lægger dem, der er små prikker op i det ene hjørne, og så kan vi lægge dem, der store prikker heroppe. Og oh, det er det samme kort Nogle gange får man det samme kort Så kan vi smide det ene væk For vi har allerede det her kort Så skal vi lige se Det her Åh oh, Det er ud som om vi har set noget af det på et tidspunkt Hmm Okay men det er stadig en lille prik Så den tager vi lige det op Lille prik Og den her Åh oh, det er den Det er den som er der Det er faktisk den der allerede er der Så den behøver, vi heller ikke Den har vi også en lille prik um, Og den her Der har vi også en lille prik Så vi går efter den her Og det vil sige at Nu er vi oppe i venstre Det vil sige at nu skal vi jo ned, det vil sige, at vi skal sydvest. Vi skal sydvest. Vi skal den her vej. Men ved du hvad? Det er fint nok. Vi skal bare, bare derude ikke? Undskyld, hvad, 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 sker der her? Hvad laver I midt? Hvad, hvad, laver de midt ude i vandet? Det er normalt sådan nogen, der er inde på land. Jamen, øh, jamen ved du hvad? Så skal I det bare ned. Ned med jer. Bum. Ned med jer. Ja. Og det er simpelthen sådan, jeg har fået nogle af de der har set, der kommer endnu et flag der. De kommer der hver gang, der er nogle af dem her. Og øh, nu har jeg nemlig fået en, øh, en, en, en buff her, der hedder Bad Omen. Og det vil simpelthen sige, at næste gang jeg går ind til mit hus, altså der hvor min seng står, så kommer de her efter mig. Så kommer der nogle nye efter mig, og det gør, gør de altså simpelthen, øh, hvad hedder det, øh, fordi jeg har dræbt nogle af dem. Så og nu står der Bad Omen 2. Jeg ved ikke, hvad det der 2 er. Fordi før her, jeg har bare fået den, hvor der ikke var noget total. Nu er der 2. Det er måske, så kommer de dobbelt. Jeg er usikker, men de er lige ved at være der her. Øh, men det er selvfølgelig lidt uheldigt og, øh, og det er jo så Det vil jo så bare sige at Åh øh, oh, der er Kan jeg se den der crafting table der er lige der Ej har festdagen også været her Jeg tror også Ej festdagen også været her Og det mener du bare ikke Jamen væk med det her kort Så må vi tage nogle af de Min båd der Ej Altså Nå så tager vi nogle af de andre kort Som vi bare langt væk fra Åh oh, det her det er ret sejt Jeg har faktisk ikke set noget af det her før Øhm, okay, det kan da være, at vi lige skal tage noget. Ej, vent, jeg tror det svær, at man skal bruge Silk Touch. Ja, yeah. vi får ikke noget af det her. Hvad med det her? Nope, vi får ikke noget af det, fordi vi skal bruge Silk Touch. Det er, jeg ville også gerne have haft noget med hjem. Men det må vi vente med. Okay, vi er i hvert fald lige ved at være der. Jeg er ret sikker på, at det er nok den, der ø... Er det den ø derovre? Der er et mesa biome. Ja tak, der er et mesa biome. Prøv at se, der er et is biome her, og så er der mesa biome der. Det er altså godt. Okay, vi er ved at være der. Pilen er i hvert fald blevet større, kan jeg se. Um, men. Ja, det er selvfølgelig. Uh, det er selvfølgelig ikke så godt. Vi, hvorfor, Hvordan kan vi overhovedet være kommet fra den anden side, og nu er vi kommet herfra? Og oh, det er her. Det er så meget her. Og hvorfor. <laughs> vi er kommet fra to forskellige steder. Okay, fandt nok. Der. Og så er det. Hernede. Vi står om på det. Vi står om på det. Åh, oh, den er der. Og oh, vent, har har fundet den her. Please, Festivalen ikke har fundet den her. Han er hvor, meget har du været ude fast? Farvel med det kort. Farvel med det kort. Ej, det mener du ikke. Vi ikke har ikke engang fundet nogen endnu. Vi har ikke engang fundet nogen endnu. Ej, det er bare, det er bare ikke fair. Okay, vi skal nordvest. Vi er syd. Vi skal nord. Nej, øst mener jeg. Nordøst. Den her vej. Ja, og faktisk skal vi også have nogle af de der, øh, de der der. Fordi så får vi en trident. Altså de nye våben, der er kommet. Desværre, jeg tror bare, man skal have... Man skal dræbe en af dem, der har den i hånden. Før de dropper den Lige nu er de der De har bare ikke noget i hånden ikke? Men hvis vi kan finde nogle af dem Der har noget i hånden Så tror jeg at Så er der chance for at de kan droppe Ellers så er der nok ikke Jeg ved det Jeg er faktisk usikker Men nogle af dem ja, Når jeg har svømmet rundt herude øh, Så har de kastet den efter mig Og man kan ikke samle den op Men jeg tror det er dem Der kan kaste den efter mig Det er også dem der kan droppe den Okay er vi ved at være der? Ja vi bevæger os opad Kan jeg se der? Så det er bare den her vej Okay jeg tror Vi er jo lige her ikke? Og det er her det er har dem fundet den her? Det kunne godt se ud, som om man ikke har. Grunden til, at jeg er lidt bange, det er, fordi der står et crafting table derovre, og der er tre, der allerede er lidt færdige. Så jeg er lidt usikker på, om han måske bare var her, uden at vide, at der var en treasure lige her, eller om han faktisk har taget den. Men hvis vi nu stiller os lige oven på treasuren, altså lige her, det er faktisk lige her, men jeg har faktisk også fundet ud af, at øh, det er aldrig lige præcis der, hvor de skriver. Det er altid sådan et par blocks væk, så man skal lige... Der var den, jeg tror, jeg fandt den. Nej, det var, det var, et stykke sten. Ja. Det er selvfølgelig uheldigt. Um, men den må... Hallo. Kan vi lige prøve at dræbe ham her? Prøv lige at se, hvor lang tid vi kan holde vejret under vand. Altså, det er virkelig godt det Kom, ned med dig. Den droppede ikke nogen trident. Okay, men det burde være lige her, ikke? Det burde være lige... Jeg ved godt, at... øhm uh um, Ja. Det, nu er vi, står vi oven på det. Men, hvad ved du her? så må vi bare grave ind. Og så bare håbe på, at på et eller andet tidspunkt... Så må det droppe, og det, det er ikke så langt ned under vandet, så man skal ikke bare totalt flække vandet ned til, øh, ned til <laughs> y2 eller et eller andet Altså det er ikke så langt, eller x2 er Det er ikke sådan y Det er y, ja, altså så langt ned skal man ikke Men man skal dog alligevel lidt ned Måske det helt herinde Åh, oh. har du taget mit båd? Du skal ikke tage mit båd, det er min båd Sådan, tak for det Halløjsa, Boop. Okay, to diamonds, ja tak Noget guld vi skal nok, hvor der, vi kan også skal tage Iron, en, lidt en, en og Hard of the Sea. Dem har vi allerede på stykker af, men øh, ved du hvad, det er altså også fint nok. Okay, så det er simpelthen den her. Boop, den er væk, og prøv at se, nu har vi, vi har dræbt, vi har dræbt omkredsen vi har dræbt det her sted ret godt og grundigt. Okay, vi tager tre mere. Der er vi helt op her. Der er vi, åh, oh, der er vi tæt på. Se, nu vil vi være tæt på, på den her. Lad os lige tjekke den her ud. Der er vi langt fra. Men alle sammen er vi oppe i højre hjørne. Det er ret specielt. Det vil jo sige, at vi skal den samme vej på alle sammen. Det vil sige, at vi skal syd, øh, vest. Ja, det, den her vej. Og den her, der skal vi åbenbart ikke så langt. Vent. Der er et ocean monument. Og oh, okay, der er en, der var tømt sin... Okay. Vent. Et ocean monument. Skal vi... Er det... Mm. Du jeg tænker, vi tager det i en anden episode. Vi tager en screenshot, vi har taget et screenshot af koordinaterne, og så øh... Oh, vi har fået også oh, fået... Og vi har fået... Dammit! Vi har fået uh, mining fatigue i 5 minutter! Ved du hvad? Jeg tænker, at vi tager, vi tager det der Ocean Monument i den anden episode uh, det bliver nok ikke den her episode Fordi at uh, der er allerede... Der sker allerede en hel del I den her episode, som er... Det er ret fedt, men vi skal også... Jeg tror, når vi kommer tilbage Så skal vi nok også være klar på, at der kommer nogle af de der og raider os uh, så so der skal vi nok også lige være lidt klar Vent, der er en hest her, ikke? Det er lige det, hvor festen bor og vi har sadler derhjemme. Vi burde her meget have en hest. Vi burde så meget have en hest, så kunne vi ride mega hurtigt i alle mulige steder hen. Det kunne være så godt. Ved du hvad, det tror jeg faktisk. En eller anden husk mig lige på det. Husk mig her meget på det. Vi skal have en hest. Der er endnu flere. Der er endnu flere. Skal vi være, skal vi være mega uvenner med dem? Vi er i forvejen uvenner med dem. Bad omen, det vil sige, at vi er uvenner med dem. Men nu bliver vi jo mega uvenner med dem. <laughs> Ved du hvad, det er fint der. Det er helt fint. Det er helt fint. Jeg vil gerne være umandret med dem. Jeg kan alligevel ikke lide dem. Er der flere? Nu er vi bad omen 3. Det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Hvis man tænker på det, øh, så er det ikke så godt. Yep. Okay, vil du hvad? Det er meget ikke så godt. Ja, um, yeah, sådan er det. Sådan er det simpelthen, og jeg kunne virkelig godt tænke mig at finde et af de der tårne, hvor de bor. Fordi de bor også nogle steder i sådan nogle tårne. Um, og der tror jeg, der er rigtig mange af dem. Og jeg vil gerne prøve, fordi man kan få noget ret godt loot. For eksempel, uh, grund til, at jeg har fået de der sadler. Jeg havde jo fire sadler, som vi måske så. Um, og uh, en af dem, eller to af dem, har jeg fundet i en chest. Men de to andre, dem har jeg altså fundet fra de her Ravagers. Og uh, hvis I så mine 10 ting, der er, at du ikke vidste om Ravagers, så ved I, at de smider sadler. Um, og ja, uh, yeah, det vil simpelthen sige, at det er dem, jeg har fået nogle af to af sadlerne fra. Og når vi kommer hjem, så, skal vi, så er der jo nok en raid. Og det vil sige, at der kommer Ravagers. Og øh, der er noget et eller andet deroppe. Og det vil jo også sige, at vi får sadler. Vi får endnu flere sadler, så vi kan have sådan der fire heste. Og øh, vi skal nok kun bruge en. Men øh, vi har dem i hvert fald, hvis nu vores ene hest går hen og dør eller, et eller andet Hvad er det her? Nå, det er en village. Jamen, hej. Der er jo alt muligt hyggeligt her. Se, det er sådan en der. Composter, det er den, der gør, at hvis der er en villager tæt på dem her, så bliver de lavet en til en farmer-villager. Oh, ja, så er der også. Der er en raid! Der er en raid i gang. Dong! Han dongede på dong Dongen, fordi der er en raid i gang. Der er en raid Jeg skal nok beskytte jer. Villagers, jeg beskytter jer. Jeg beskytter jer. Jeg beskytter jer. Ja, du, du, du har gonget på gang gang. Det, jeg kan godt høre det. Um, og jeg, jeg ved godt. Åh, oh, de kommer der. De kommer der. De kommer der nu. What? Det, det er mega mange der. Kom så. Nu med jer. Nu med jer. Nu. Nej. Du kan okay, mine villagers. Det er mine villagers. Nej. Nu med dig. Må han droppe to emeralds? Nice. Okay, væk med dig. Boom. I kan godt se den der bar op i toppen, ikke? Og jeg i starten så tænker jeg, Nå, se, så står der raid. En tilbage. Nå, var det bare det? Men prøv lige at se når jeg dræbt den. Så kommer den tilbage igen. Det vil sige, det var bare første wave. Det vil sige, nu kommer der et nyt wave. Det var det første wave. Det var det letteste wave. Så kommer der flere og flere waves, som bliver sværere og sværere og så til sidst, så kommer der bossen, eller i hvert fald, så kommer det sidste wave, og så har vi bundet. Så det er simpelthen sige, nu kommer der endnu flere. Så det, det, kommer i waves her, og se, nu har de enchantet alt muligt. Det bliver sværere og sværere. Ned med dig. Ned med ja. I skal ikke slå på mine villagers, okay? Nej, nej, det er ikke sådan, det virker. oh, vi fik en enchanted Multishot, ja. Yeah. Og dig? og oh, den droppede den ikke, okay. Nu kommer der der. Ja, der skal dongs på, dong dong. Det, ja, ja, det er fint nok. Hvad laver, hvad laver du overhovedet? Hvad laver du? Du gør ingenting. Ved du hvad? Jeg konger på den for at alarme alle. Gør det også? Ja, han gør det også. Okay, fint nok. Jeg gør det også. Så, der er en raid. Jeg tror alt det. Jeg tror, alle er fuldt med. Og oh, de kommer sikkert fra den anden side nu. Jeg ved ikke, hvor de kommer fra. Jeg ved ikke, hvor de er. Øh, uh, uh, Ray, øh, uh, Hvor er de henne? Hvor er de henne? De må ikke dræbe vores villagers. Come on. Jeg skal lige herop. Hvor er de? dumme raiders hvor er i henne? jeg kan ikke finde den det er meget kritisk det her det er kritisk åh oh, nej nej de må, ikke. de må ikke invadere, okay der er ikke nogen der har skadet ham der hej, har du noget godt, og oh, han, han er bare en, han er en standard en så han har ikke nogen trades. for han kommer tæt på alt muligt hvor er de overhovedet henne hallo, uh, raiders der står, at raiden er stadig i gang. Der er kommet endnu et wave. Jeg skal bare have fundet det wave. Jeg har fundet wave. Et. Jeg har fundet det. Og der er en ravager med. Hej. De er her. De er her. Uh, ned med dig. Ned med dig. Ned. Kom så. Ja. Åh, oh, der er ravager der. Okay. Mm okay. Det er mega godt. Prøv lige at se. Jeg, har jeg har protection 3 og 4 på det hele. Så det er virkelig godt det her. Plus jeg har mending, så det går ikke i stykker. To Remaining. Ned. 10. En sad. Den droppede en sad. Vi har endnu en sad. Sådan der. Det er godt. Og prøv at se, vores ski har fuldt. hvor har fuldt liv næsten, fordi det har mending. Så hver gang vi dræber en, så får vi simpelthen bare fuldt liv igen. Det er mega godt med mending. Og se, og raiden er ikke færdig. Der kommer flere. Nu er det bare, hvor de kommer fra. Hvor kommer I fra? De kommer derfra. De kommer derfra. Kom så. Ned. Ned. med dig. Kom så. Ja, vi tager Ravageren først. Oh, ja. Kom så, Ravager. Dum. Ravager. Jeg er meget liv i hvert fald. Det er sikkert. Men de har ikke nok liv til mig. Nu har vi to sadler. De dropper åbenbart en sadel hver gang. Bum, to sadler. Der er en tilbage. En tilbage. Jeg så ham godt. Han sneakede sig sikkert herover Du kan ikke gemme dig for mig. Det kan du så meget godt. Men du må ikke gemme dig for mig. Der. Ja, ja, ja. Boing uh, boink. Ikke. Sådan. Raid. Right. Victory! Ja! Yeah. Hero of the Village 3. Kan I se, jeg yeah, har Hero of the Village. Det vil sige, at Village... Hvad er det? Nå, det er Phantoms. Oh, Phantoms, det er, hvis man ikke har sovet i, uh, i tre dage. Så kommer de her Phantoms op. Oh, oh, oh. Og flyver ned og angriber mig. Ved du hvad? Jeg tænker, at vi låner en af deres uh, Villages. Eller vi låner en af deres senge. Nu vi lige ham her med først. Sådan der. Og så skal vi altså lige hurtigt ind. Var der nogen, bange? Okay. Vi sover lige hurtigt. Vi står lige, fordi så, øh, så, kommer der ikke de der phantoms der, de, de, kommer ikke tilbage igen. Sådan der, okay. Og det vil sige, at vi har Hero of the Village 3. Og jeg har læst lidt på det her. Jeg har, jeg har opdateret mig lidt. Og øh, det betyder simpelthen, at hvis det er, at vi går hen til en village, villager. Nej, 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 nej. prøv nej. De, nej, nope. oh, de her phantoms, er det afsted? Det er de, men det brænder. Æ, øh, øh, øh. så snider de der villagers ting til mig. Fordi vi har hjulpet med og at, øh, at klare sådan en her hvad er det, en smoker, hvor du var den kan jeg også bruge, tusind tak for det, um, og, og, så smider de ting til mig, gratis ting, altså, eller, eller jeg ved jeg betalte jo med, med, mit liv stort set ved at angribe dem der, så vi donger lige, dong, det vil sige, nu er, yep, det hele er færdigt, vi er, øh, uh, raiden over, det var dobbelt dong for, for lige at sige, uh, det var, den er færdig, yep, hvis det er triple dong, så ved man, så er den ikke god, hej, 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 har du noget til mig? Øhm um, hvad er du? Han er ikke noget at se Han er bare en standard en. Men hvis jeg kaster, eller hvis jeg lægger en, sh, en uh, ting. Jeg skal lige prøve at finde en kompost ting, for lige at vise jer og demonstrere, hvad jeg mener, at de ændrer profession alt efter, hvad de er tæt på. Så hvis jeg nu lige henter den der kompost der var tæt på. Uh, hvor var den hen? Det var herovre Så skifter de om til farmer, og så tror jeg, de dropper farmer ting til mig. Så hvis jeg lige gør sådan her, bum, jo tak, er der lige en villager, der vil, øh, der vil kaste noget, øh, nogle gode ting til mig? Jeg synes, du er ret ubrugelig i dag. Altså, jeg er ked af det, Iron Golem, men det mener, du skal beskytte en village, ikke? Det var bare mig, der gjorde det hele. Jeg er ked af det, men det var mig, der gjorde det hele. Okay, hvor er du hen? Hvor? Dig. Bum. Se, han ændrede sig. Han fik en stråhat på. Jeg har hævet ofte villes tre. Har du lyst til at kaste nogle ting til mig? Nej se, nu kan jeg trade med ham, ikke? Se, og nu er det billigere, og det er simpelthen billigere, fordi vi har Hero of the Village. Nej, nej, nej. Og det er de har fået nemlig rabatter, fordi jeg har Hero of the Village 3. Hvis du har Hero of the Village 1, så vil du få lidt rabat. Og så jo mere Hero of the Village du har, jo mere rabat får du simpelthen. Så det er altså virkelig godt. Det er virkelig godt der. Øhm, så ja, det er i hvert fald lige en lille, øhm, opdatering på, hvordan øh, hvordan det hele kan foregå, og øh, hvordan villages de er blevet lavet meget bedre. og Altså, meget, meget bedre. Nu skal vi finde hjem, og jeg bor i Koordinator plus 400 plus 400. Nå no, nej, no, no, vi skulle ikke hjem. Vi skulle... Nu kan jeg huske det. Vi skulle jo ligesom. Det var den her, vi var ude efter. Hvor kom vi fra? Nå ja, det var den her. Og oh, den er også fundet. ah vi er endelig hjemme. Det tog lidt tid, men øh, vi er endelig hjemme med nogle nye og gode øh, fangster. Boom, for eksempel en crossbow med noget godt på, nogle emeralds, nogle diamonds, noget lidt af hvert her, jeg ved faktisk ikke øh, hvad jeg synes om øh, om de her banners her, om vi skal hænge dem op eller et eller andet, og faktisk så har jeg allerede tre af de her har of the sea, fordi jeg har, øh, jeg har måske øh, fundet nogle af de her, vi kan faktisk også godt hænge den her, det kan måske være over her, bum sådan der fordi den der, den bruger man til, til års, som smelter dobbelt, og det her bruger man til mad, der smelter dobbelt så hurtigt. Så det er jo meget godt. De her banner her, mm, jeg ved ikke, om vi skal hænge dem op her. Er det? Oh, det ser da faktisk ikke dumt ud. Det ser ikke dumt ud, så er det alle de der raids her, som vi har klaret. Eller i hvert fald ikke, en, af, ikke en, en, en raid, fordi ja, der er jo flere på her. Men jeg tror også, vi har nogle flere. Har vi det? Jo, vi havde nogle herinde. Uh, jo, vi skulle bare bruge en, tror jeg. Boom. Så er der lige dekoreret lidt. Det ser da ikke dumt ud, faktisk. Det ser ikke dumt ud. Okay, så lige på med alt det her Og sadlerne, ja tak Det er rigtigt, vi skulle have en hest Det minder det mig om, at vi skal have en hest Men det tror jeg, vi gør i næste episode Fordi det er allerede ved at blive en lang episode det her Men nu skal jeg lige hurtigt ned og se For vi har jo Hero of the Village 3 Og der står, at vi har den uendelig tid Det har vi ikke På et tidspunkt, så begynder den at tælle ned Øhm Hej oh, Har du 9 oh, Nu skal jeg komme og bruge 9 papir. Først skulle jeg, jeg skulle ikke bruge 24 før, fordi det, det, den, det er den sat ned til, fordi at, øh, vi har jo kureret ham her, så der er den allerede sat ned, men nu er den sat endnu mere ned, fordi vi har Hero of the Village 3, nu skal vi altså lige have solgt, imens vi har øh, Hero of the Village 3, så skal vi altså lige have købt noget papir, for at kunne, øh, at ligesom, ja udnytte det, vi skal udnytte det, øh, og sand, ved du hvad, sand, du kan komme ned i skralderen, sammen med flint og dirt og den her ting her, og noget bone, Ja, ved du hvad? Jeg er ked af det, men ja, ved du hvad? I bliver der. Så gør vi sådan her. Øhm, og så skal vi se, simpelthen... ved du hvad? Det her ikke. Det er altså bare godt. Sådan der. Øhm, og så siger vi. åh, oh, det kan man ikke engang. Så gør vi sådan her. Og sådan der. Papir. Vi skal lave så meget papir. Men vil du være på den anden side, så skal vi faktisk ikke lave alt for meget papir. Fordi jeg tror på et tidspunkt, at den siger, stop. Jeg kan ikke have mere papir. Jeg gider ikke, jeg gider ikke engang have mere af dit papir. Fordi hvis vi gør sådan her. Prøv at se. Og jeg ved ikke, om I kan også se der. Burrow, han er novis. Og det vil sige, at hvis jeg trader med ham. Øh, nu lægger vi lige papir. Så, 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 kommer han op. Og det vil sige, nu er han simpelthen. Nu glemter han. Og så, lige med, så, ja, så, kommer der det her og prøv at se. Nu har han en ny ting. Nu har han simpelthen, at en bog for en emerald. Det er altså også billigt. En bog for en emerald. Men prøv at se Så trader vi med ham. Og prøv at se, når vi trader med ham. Så nu er han apprentice. Og så får vi ham i level. Vi får ham højere og højere op, og jo mere vi trader med ham, jo mere, jo flere ting får han unlocket her. Og nu, er der en, nu har han ikke flere bøger, nu har han ikke flere papirer, men så er det bøger, vi nu kan trade med. Og en bog for en eller måde. Ved du, hvor billigt det er? Specielt, når vi har den her kæmpe kofarm med alt muligt godt her. For så gør vi sådan her, Så siger vi, øh, en stack af det her, og så tre stacks af det her. Så får vi altså en stak bøger. Og så går vi altså ned og trader med ham igen, mens vi lige har den her buff. Ind øh, en her. Så siger vi, øh, her. Så får vi simpelthen Bum Og se nu kommer han i level Bow Apprentice Nu er han blevet noget bedre Ja Han får de her partikler Nu er han blevet journeyman Og vi har faktisk allerede fået ham så højt i journeyman Fordi vi har som, Vi har øh, opgraderet så meget med den her Impaling 2 Ja det er jo ikke så godt Ink En ink For en emerald Og En emerald Og en bog For impaling 2 Ved du hvad det tror jeg faktisk. Og en emnet for en lampe. Jeg ved godt, okay, det gør vi nok ikke. Det er nok dumt. Men jeg tror gerne, jeg vil have noget en pæling. Nå, det er jo mending. Ja, det vil jeg også gerne have. Nå ja, nu tænker jeg tænker over det, det vil jeg også gerne have. Men hvordan får jeg så en pæling? Det er ikke 27, vel? Er det det? Hvis jeg gør sådan her. En pæling 2. Okay, sådan der. En pæling 2. Oh, jeg tror, han, han er kommet i Journeyman fuldt op nu. Jo, han er kommet videre. Ha! Nu er han blevet expert. Vi kan level ham op. Nu er det en book and quill for en emerald. Emerald, emerald for en kompas, det er ikke så godt. Så lige nu, så det vi gerne vil have, det er, at vi gerne vil have, at han låser op for papir igen. Låser op for den her igen. En emerald for en mending, ved du hvad, det kan vi altså også godt lige hurtigt udnytte. Um, og en bog. Mending. Puff, ha! Vi har mange mendingbøger! Er mange så mange mendingbøger vi har! Vi har uendelig mange mendingbøger! Det er helt sindssygt, det her. Okay, og så en paling. Det tror jeg også gerne, vi vil, vi vil have lidt af, ikke? Bum. Bum. Vi har ikke plads. Vi har ikke mere plads til noget. Ej, det er dumt det her jo. Okay, ved du hvad vi skal lige hurtigt op og lægge det her. Øhm, hvor meget har vi lang tid? Vi har stadig hørt the Village mega lang tid. Jeg vil rigtig slutte episoden af her. Men det kan jeg da ikke gøre. Altså, jeg kan ikke slutte episoden af. Hvor der? de her mending ikke? de rører lige op. Øhm, herop. Der rører de her mending altså. Fordi vi skal ikke have, at der er nogen, der kommer og stjæler vores mending Øh, Mending hvor der alle Vi har ikke mere plads for at der er så mange mænd i du hvad, jeg tænker også, altså, vi lægger De kigger jo ikke så meget i vores chest, vel Så hvis vi nu bare lægger og det er en paling det her, se det er jo... Jeg kan ikke kunne se, hvad en paling gør Jeg ved, jeg tror lidt det er til crossbows Men øhm, ja, nu har vi det bare hvis vi finder ud af, at det er godt, fordi vi har jo en hel masse En impaling 2. Og hvis en impaling 4 er det bedste, ikke, så kan vi jo slå en hel masse i de andre sammen. Se, er der også helt vi har meget. Okay, vi går lige ned igen og trader videre med ham, så længe vi har Hero of the Village. Se, det får man ved at, øh, at være god mod villagers. Okay, så nu kan vi ikke mending mere. Den har vi låst. Så er det impaling, vi nu skal gå ud og trade en masse med. Impaling. Bum. Nu er han blevet ekspert. Er der noget efter ekspert? Ja. Master! Og nu er der ikke mere. Det er simpelthen det højeste. Oh, name tag! Ja, hvor er det godt. Hvor er det godt! Name tag! Vi kan få et name tag gratis! jeg er alt for hype. Jeg er alt for på det her. What? Et name tag for 6 emeralds? Et name tag for 6 emeralds. Det er alt for godt, det her. Det er alt for godt. Jeg kan ikke slutte episoden af. Det kan jeg bare ikke. Altså det, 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 kan jeg ikke gøre. Det er, det er lige... Nope. Vi tager lige alle vores emeralds. Sådan der. Og så er det simpelthen ned igen. Og hej med dig. Hvor mange name tags skal jeg have? Jamen, kan du stave til alle sammen? Og oh, det var kun 10. Nu der vi har flere. 12 name tags. Sådan. Og jeg ved faktisk ikke, om han, på et tidspunkt låser op for det her. Jeg håber lidt. Men nu står der 8. Før var det 9. Har han lavet det om? Jeg tror lige, han har lavet det om. Okay, men der er mange af de her, der, der, er locked. Jeg ved ikke, om han så bare skal sove og lige være klar igen, og så kan han trade mere. Eller om de er locked for evigt. Men hvis de er locked... Jeg tror ikke, de er locked for evigt. Jeg tror, vi skal, vi skal øh, hvad hedder det, lock nogle af de andre, og så unlocker dem her. Så måske skal vi have nogle ink sacks, for det unlocker igen og sådan noget. Men Burrow ikke, han er altså, han er the man. Burrow, du er the man, altså 12 name tags. Nu har vi da, nu har vi der nok til at kunne name, øh, vi, vi, kan navngive den en eller anden, alle mulige dyr, vi får. Det er så godt det her. Jamen, øh, ved du hvad, det tror jeg simpelthen bare bliver alt for den her video. Det var godt nok en, det var den mest, det var den sindssygste video, jeg nogensinde har lavet, tror jeg. Altså, det var da, det er lidt sindssygt det her. Så lægger vi lige alt det her op igen har vi den her, vi tager den her på, og så er vi simpelthen klar til at slutte episoden af. Og vi har stadig Hero of the Village i uendelig tid. Der står uendelig tid, men ved jeg ikke, om 10 minutter, så begynder den at tælle ned. Så ved du hvad, jeg vil egentlig bare sige tak, fordi I sad og op under video. Hvis I kunne lide den, må I da meget gerne smide like og subscribe. Og jeg ved godt, at vi ikke prankede nogen i dag, men vi skal altså ikke prank hele tiden. Altså, nu har vi pranket alle, vi alle sammen sidste episode. Så nu synes jeg lige, at de lige skal slappe lidt af, og Lige rydde op i deres baser og sådan noget. Og måske. Det er kun festdagen, der pranger tilbage. Måske er det nogle af de andre der vil prange tilbage. Det ved jeg ikke. Øhm, og øh, ja. Så er der egentlig ikke noget at sige. Inden vi ses til næste video. Hej.